Mit navn er Bibeluk K. Jørgensen, Gicia Caritas Krotsmann Jørgensen, og jeg er 36 år, og jeg er instruktør, og har været det i de sidste 10 år. Jeg har læst til pædagog og læst til skuespiller, men fandt hurtigt ud af, at jeg måske hellere ville instruere og skrive selv. Så det har jeg gjort i rigtig mange år. De fleste af alt, hvad jeg sådan laver, er noget helt fra bunden. Jeg skriver min egen historie, som er fiktion, og så producerer jeg også selv. Det vil sige, at jeg har fundraiset alle mine ting selv. Kalaаллит нулаани филмилиортарнеқ пиллугу ааллакаатитассиақ иммиккуортуни арфинилинни таллимассаа такуюк 13. marts 2035 Assiliviup det nuani